Hvad er dine værdier? Prøv, som mennesker, vi har en masse værdier og en masse grundværdier, som er noget, der virkelig er vigtigt for os. Det vigtigste for os overhovedet. Men mange af os, vi tænker slet ikke over det. Vi har aldrig nogensinde sat os ned og faktisk skrevet vores værdier ned og virkelig været sikre på, okay, det er det mig. Det er det, jeg går op i. Mange af os, vi går bare rundt omkring vores liv og bare tænker, men whatever. Prøv lige at sætte dig ned en gang og tænke lidt over, hvad er egentlig dine værdier? Hvad er egentlig det, du går op i? Det, som virkelig er vigtigt for dig, som du ikke vil gå på kompromis med. Hvem er du? For mig, en af de vigtigste, det er ærlighed. Især her på sociale medier, fordi jeg udgiver mig ikke for at være en, jeg ikke er. Okay, måske lidt. Jeg flasher den her meget fede livsstil af mig, der bor i Thailand og hygger mig og har en masse penge og alt muligt fedt, men det er jo ikke det eneste, jeg gør, fordi jeg taler jo faktisk også om de her downshots, for jeg har både ups and downs, det er jo livet. Men jeg er meget ærlig og meget autentisk. Fortæller dem det hele. Prøv at høre. Jeg har et meget fedt liv. Jeg rejser rundt i Thailand og bruger penge og lever af fede steder. Men jeg har da også problemer og bekymringer og ting, jeg går og stresser over. Og prøv at høre, det har vi alle sammen. Alle de guruer, du ser på Instagram eller på TikTok, som går og flasher deres flashy livsstil, de har også problemer. Og ved du hvad? Det har vi alle sammen, og det er okay. Det er det, der gør os til menneske. Accepter det, at du har problemer, og at livet ikke er perfekt, og livet vil aldrig være perfekt. Det er det, der er så smukt ved livet, og det, der gør ved livet. Ja, det er faktisk det, der gør livet perfekt, at det er uperfekt. Husk på det. Men husk på, okay, hvad er dine værdier egentlig? Hvem er du? Tænk over det. Skriv det ned og virkelig have det sort på hvidt inde i dit hoved. Okay, det her er mine værdier, det her er mig.